Min dreng, du er simpelthen så sød. Du er så sød. Ja, far, jeg elsker dig. Far, jeg synes, du er så dejlig. Goddag derude, Brise her, og velkommen til endnu en video her på kanalen. Velkommen til dag 6 som forældre. Vores søn Hamilton, han er altså 6 dage, når det her det er filmet. Jeg kan ikke forstå, hvor du er henne. Du ved slet ikke, hvad der sker lige nu. Første god tur, første gang i barnehagen. Du ved slet ikke, hvad der sker. En lille sød gut. Nu ved jeg godt, alle forældre de nok synes, at deres baby er det sødeste i hele verden. Og det synes vi selvfølgelig også som far. Han har fået chancen her til morgen, så mor hun kan sove lidt. Hun har faktisk ikke været op hele natten. Han har været rigtig god i nat faktisk, så han har været rigtig sød ved mor i nat. Men hun har været op et par gange selvfølgelig for at amme. Det skal jo til, han skal jo have noget mad. Og klokken den er 7:15, så tidligt er det faktisk ikke. Men jeg har været op i en time og et kvarter nu sammen med den lille, som ligger herovre bagved. Han ligger herovre. Han er ikke så glad for blitzen, der er på kameraet, så derfor så går vi ikke lige hen til ham lige nu. Måske når det bliver lidt lysere, så kan vi lige filme ham, eller så tager jeg telefon bagefter og filmer ham. Men vi har fået lavet lidt af hvert. Vi får besøg her de næste par dage af noget familie, som skal møde ham for første gang. Der er ikke andre end os og sundhedsplejersken, der har mødt ham. Der er ikke nogen i familien, der har mødt ham, nogen venner, der har mødt ham. Der er ikke nogen, der har mødt ham endnu. Men det bliver lavet om på nu. Nu er han blevet 6 dage gammel, så derfor skal han selvfølgelig have lov til at møde nogle af familiemedlemmerne. Vi har fået lavet nogle billeder her, for når det her er filmet, så er det faktisk også min mors fødselsdag. Og min lillebrors fødselsdag også. Men min mor, hun ønsker sig ikke rigtig noget, men derfor så har vi fået lavet et par billeder med den lille her, og prøv at se, hvor nullet han er. Vi har fået lavet lidt af hvert her, som de kan få med hjem. Så de har et lille billede af lille Hammy, når han er så lille, som han er. Billederne her, de blev lavet ude i Elgiganten faktisk. Så er det sådan en maskine, hvor man bare kan gå ud med sin telefon, og så kan man overføre billederne til en computerskærm-agtig, og så kan den printe det ud. Virkelig smart. Jeg tror faktisk, jeg gav 200 kroner for 24 billeder. Der har vi barnevognen her, som er blevet brugt. Og så har vi et nyt fjernsyn, jeg har været ude og, eller vi har været ude at købe. Vi har fundet en vinder. Det bliver den her. Der var Black Friday tilbud. Ja, åbenbart. Ja. Fordi vi skal have skiftet mit gamle fjernsyn ud her, som er 15 år gammelt cirka. Måske endnu mere. Faktisk, jeg har haft det i mange, mange år. Det fungerer, men vi skal have noget, der er større, så lille mand herovre, han har noget godt at kigge på. Vi købte faktisk fjernsynet, inden vi blev forældre, eller det vil sige, at vi gik ud og bestilte det. Vi troede faktisk, vi kunne få det med hjem med det samme, men det viser så, at det ville tage et par dage, før det kom hjem. Så, men de har den ikke, så vi kan først hente den om 3 dage. Ja, der kan vi så ikke hente den, der er vi lige på hospitalet. Nej, der er ikke, ja. Så mandag i næste uge kan vi nok hente. De sagde faktisk 3 dage, men i og med, at vi jo skulle være forældre og skulle op på hospitalet, så kunne vi faktisk hente det en uge efter cirka. Så vil vi selvfølgelig gerne sige tusind mange gange tak for alle de lykønskninger, vi har fået angående lille Hamilton. Vi har ikke rigtig fået sagt tak endnu. Der har simpelthen været så mange beskeder, vi har prøvet at svare på en masse, men vi kan simpelthen ikke nå, eller har overskud til at kunne svare på dem alle sammen, fordi der simpelthen er kommet så mange på alle de forskellige sociale medier. Det er virkelig overvældende, og vi er så glade for det og taknemmelige, så derfor så kommer der et stort tak her til jer alle sammen, der har skrevet på det ene eller det andet sociale medie. Det sætter vi virkelig, virkelig stor pris på. Tusind tak for det. Og hvis I glæder jer til at se den her video, så like selvfølgelig gerne videoen nu. Så er jeg faktisk ude på fodboldbanen, og det er jeg, fordi jeg har filmet noget til briseakademiet.dk, hvor man kan lære at sparke knækskud, som jeg har gået og trænet på her, jamen stort set hele sommeren, også de forrige sommer. Det har jeg tænkt mig at lære videre til jer. Så de er filmet, og de skal så bare redigeres for at komme op på Briseakademiet. Så når I ser det her, så kan det være, at de er kommet op. Så gå ind på briseakademiet.dk, så kan I lære at sparke det her knækskud, ligesom mig, hvis I har lyst til. Der kommer også mange flere skud derinde, blandt andet mit inderside spark, som jeg altid bruger til at score på min lillebror. Så må jeg igen. Kille, jeg er ked af. Når den ligger her, så må jeg igen. Ha
så gør han det bare. Så der er en masse ting, man kan lære derinde. Der er også andre, der har lært fra sig inde på akademiet. Så der er en masse ting, man kan lære. Så gå ind på brisakademiet.dk, hvis I gerne vil lære at sparke det her knækskud. Så kan I blive medlem der. Nu er jeg faktisk færdig. Nu skal jeg hjem. Så er jeg kommet hjem igen, efter at have været ude på banen. Og vi har faktisk sat en giveaway i gang over på Instagram. En kæmpe stor giveaway i samarbejde med dem, der hedder Fodboldidioterne. Og den kører på Brian Brise, Brise FC's Instagram, Fodboldidioternes Instagram. Og det er altså det her opslag. Der kan man altså vinde en iPhone 12 Pro og en valgfri Superliga trøje og en EM bold. Så har vi altså tre vindere. Der er selvfølgelig en første præmie, en anden præmie og en tredje præmie. Første præmien er selvfølgelig den her iPhone 12 Pro. Så hvis man godt kunne tænke sig at vinde en iPhone 12 Pro, så er der altså mulighed for det her. Og vi har smidt nogle fodboldting i, fordi det selvfølgelig er fodbold det meste af det, jeg laver. Nu ved jeg godt, der er kommet baby ind over, men jeg lever jo under for fodbold, og selvfølgelig også min lille dreng og kæreste herhjemme. Og konkurrencen er ikke noget med YouTube at gøre, den kører altså på Instagram. Jeg tænker, jeg vil lige lægge det op her, så folk har mulighed for at deltage, hvis de har lyst til det. Er det blevet dagen efter, og nu er det tid til lidt far og søn tid. Vi sad også og så fjernsyn her forleden, hvor der lige pludselig kom på skærmen, at Hamilton havde fået covid-1. De har nok skrevet forkert. Hamilton har fået covid-1. Ja. Ikke covid-19. Har du fået corona? Har du corona-scan? Hamilton. Ah, det er ikke dig. Det siger de i fjernsynet. Det siger de om dig. Det er så ikke vores søn, men vi synes, det var lidt sjovt at filme det. Jeg tror, det var ham racerkøren, som der også mange, der har spurgt, om vores søn er opkaldt efter ham racerkøren, Lewis Hamilton, men det er han altså ikke. Bare fordi han hedder Hamilton, er det ikke ens betydende med, at det har noget med ham at gøre. Men det er nok, fordi der ikke er så mange, der hedder det, så derfor så forbinder folk navnet Hamilton med ham racerkøren, men det er altså ikke derfra, vi har det. Men så hvis han hedder Michael, så var det lige pludselig Michael Laudrup, altså det er ikke derfor. Jeg kan godt forstå, at folk spørger, men det er altså ikke derfor. Det er fordi, vi synes, det er godt at søge navn på. Min dreng. Ja, du er en god dreng, er du. Det gør de en gang imellem. Så nyser de lidt, så smiler de lidt, så sover de lidt, så kigger de lidt. Ja. Her, så gaber du lidt. Ja, de er så nuttet. Utroligt en kærlighed, man kan få til sådan nogle små væsener. Man kan ikke rigtig sætte sig ind i det, før man selv sidder i det. Han kan jo ikke rigtig noget, men alligevel så har man sådan en kæmpe stor kærlighed til ham og bare vil gøre alt for ham, selvom man ikke rigtig kan forstå noget og reagere på noget rigtigt. Men de er simpelthen så søde og så nuttede, og det når de bare ligger os over ved en, det er simpelthen fantastisk. Ellers så vil vi sige tusind tak, fordi I har set med i den her video. Der kommer en masse flere videoer med lille Hamilton og en masse andre ting. Husk selvfølgelig at tjekke brisakademiet.dk ud, hvis I vil at lære de her forskellige ting. Der er allerede over 100 videoer derinde. Så like gerne videoen, abonner på kanalen, og følg selvfølgelig gerne mig på Instagram, Brian Brise, må jeg meget gerne følge med. Og så kan I også gå ind og følge Dorte Lund _ min kæreste, som poster en masse med den lille også, hvis I vil se en masse der. Ellers så nyd dagen, ha' det godt, og ses vi bare i den næste video. Kan du sige hej, og de skal abonnere og like videoen? Min dreng, du er simpelthen så sød. Du er så sød. Ja, far, jeg elsker dig. Jeg synes, du er så dejlig.